det findes ikke. Men det kan man godt med komplekse. Ja, så hvis du tager kvadratroden af 1, så i er et komplekst tal. Et komplekst tal består så af 2 komponenter. Det står på min lommeregner. En real del, det gør den. En real del og en kompleks del. Okay. Og den afbildes nemlig i et koordinatsystem. Er det Anders? Nej, det er bare min arm. Nå, det er Anders arm. Og så realdelen har man så på x-aksen koordinatsystem. Og den imaginære del har man på y-aksen. Så det vil sige, at man vil have et komplekst tal kunne hedde 5 plus 7i. Og det er så, altså, det er lidt mærkeligt, men så skal man så afbilde et tal i sådan et koordinatsystem. Så det komplekse tal 5 plus 7i, det vil så ligge 5 ud af x-aksen og 7 over y-aksen. Okay. Og så er det således fat, at man ved hjælp af Eulers tal, man kender e, kan omskrive... Altså er det den der e-konstant? Euler, ja. Er det den der e-konstant? Ja, 2,72. Kan omskrive komplekse tal i det rektangulære plan, eller det kartesianske koordinatsystem, til polare plan. Det er smart, når man skal regne på elektronik. Okay. Så det er derfor, at polare plan er også bare, hvis du skal regne på cylindere for eksempel, og voluminer og den slags. Ja, der er et tegn på en lommeregner, som er sådan en cirkel med sådan nærmest et streg. Ja, hvad er det? Det er theta. Theta, og det er... Det er jo et græsk bogstav. Når jeg tegner i polare plan, så er det vigtigt. Nej, du skal... Men det er fint. Hvis man bruger det, så danner den sådan en spiral. Er det en lodret streg, eller er det en vandret streg, vi taler? Det er en skråstreg. Det er i hvert fald ikke en skråstreg. Ja. Du har en lommeregner. Der må det være på.